Velkommen til Gørling Skole. En skole i udvikling. We are falling down again tonight. En nyt og stort lyst. Der rammer, og det rammer for at arbejde godt her. Ja. Her på Gørling Skole går vi meget op i sundhed. Derfor laver vores madhus hver eneste dag sund, frisk, næringsrig mad, som mange nyder godt af. Everybody wants to love. Efter en nylig renovering har vi også fået store, lyse og lækre lokaler til skolens elever og personale. Det har forbedret undervisningsmiljøet. Man lærer jo bedre i lækre lokaler. Happy is the heart that still feels pain. Samtidig med det har vi sat fokus på trivsel og den gode tone. Siden sidste år har vi haft en kampagne kørende navndøbt Kom med et smil og tal med stil. Den blev startet af elevrådet og spredte sig derefter som ringe i vandet. Vi havde blandt andet Thomas Skov ud og holde foredrag om høflighed, som motiverede eleverne meget. I forbindelse med opførelsen af den nye mellemtrinsbygning blev store dele af skolens udefaciliteter også bygget. Bare igennem de sidste 5 år kan man se, at områderne omkring skolen og ved skolen er blevet fornyet meget. I dag er de suveræne, både legemæssigt og udviklingsmæssigt. Det har forbedret undervisningsmiljøet. Man lærer jo bedre efter frisk luft i herlige omgivelser. Som vores logo også fortæller, er idræt, puls, motion og bevægelse en gylden kerneværdi. I idrætstimerne bliver eleverne udfordret både fysisk og socialt. Vi tænker rigtig meget bevægelse ind i vores skoledag. På Gørling Skole har vi arbejdet meget på at få spot på, hvor god skole vi faktisk er blevet. For vores skole og det gode samarbejde, der har været. Det har ført til det fantastiske fællesskab, som vi nu har fået. Gørling Skole. En skole i rivende udvikling. Et godt fundament for en god fremtid.